I dag har jeg været ude på min lille eftermiddagstur her i bydelen Vejlådparken. Se i smukt syn, jeg har fået med hjem. Sådan en dejlig valmueplæne. Dejlig rød, dejlig farve. Det er så smukt det her. Og det kan man opleve i min egen bydel, når man bevæger sig ud i vores lille grønne område. Det er så smukt. Og hele vores bydel er smukt. Det er så dejligt, at det har jeg lyst til at fortælle en hel masse om den 9. september på en lille guide gåtur i min bydel. Jeg håber, I tilmelder jer, og vi ses den 9. september. Ha' det godt så længe.